Træsko! Fordi jeg fredag med legenden. Skal du have views eller hvad? Så er det mig, der skal lave vits. Velkommen til Fodfredag. I dag er vi tager vores cap. Fordi jeg så den video, du har lavet med din far. Ja. Og han er ikke nogen grillkonge, vil jeg bare sige. Så derfor så er du kommet over til grillkongen her. Og for helvede. Og så har du taget ham en tyk med, så han kan spise lidt. Hvor står du, min far er dårlig til grillen? Nej, han er ikke dårlig. Han aner bare ikke, hvad han laver. Så jeg skal grille. Vi skal grille i dag. Ah, der er ødelagde lige det her. Men hvad skal vi så have? Kulot. Jeg har lige startet nu. Vi skal have kulot. Det er jo faktisk det, min far han har lavet. Ja, men det er derfor, jeg har... Når vi skal til at smage det, så har vi noget at relatere til. Og han har Kasper 100% bare set fatter Bent gøre det. Nej, så jeg ved godt. Hvad man gør jo. Jeg laver ikke de fejl, fatter Ben gjorde. Faktisk det er præcis det samme, som vi fik med min far. Udover den her gang, der har vi majskolber med. Hvis man skulle ikke pisse majskolber. Lidt. Hold din kæft og spise, når du får mad. Ja. Kasper, han skal simpelthen bevise mig, at min far han er dårligere end ham til at... Jeg er bedre end ham. Hvis det mener. Ja, okay. Så vi skal... Det vi skal bruge til... Eller nej, vi skal lige have frødans. Var det det? Ja. Du plejer sgu altid at glæde dig sådan til at danse. Ja, men lige nu vil jeg gerne lave mad. Slap af, Kasper. Jeg glemmer mere til at lave mad lige nu. Hey, Træsko! Hvad løber han med der? Træsko! Træsko! Hvad er det, han har i munden? Hvad fanden er det, han har i munden? Og det er bare hans gubbi. Det vi skal bruge til at lave mad er det her. Det plejer jeg at sige, Kasper. Okay, så viser jeg den her. Har du vasket fingre? Ja, jeg har vasket. Nej, han har ikke. Det har han så meget. Vi skal bruge oksekulot, majskolber, bagekartofler og banansauce. Og det var egentlig det, tror jeg. Og så smør selvfølgelig. Ja, ja, alt muligt andet godt løjer. Men jeg har allerede startet nu med at skære kødet lidt ud her. Det skal lige have lidt salt, bare lige så den lige har. Det kan jeg sige, det kan jeg ikke få for mig. Og det skal bare ned i porrene, som man har skåret ud her. Det er det, jeg bare lige har skåret med en ret skarp kniv. Få jeres mor og far til det, eller den anden en, så I ikke selv behøver at gøre det. Ja, det ser virkelig saltet ud. Hold nu din kæft, og så venter du bare. Nu har jeg ikke, majs, det er jeg ikke lige den bedste til. Men jeg tænker bare, at det bare får lov til at ligge sig derinde her. Men nu går vi lige ud og tænder op i grillen. Hvad siger du til at lave træsko på grillen i stedet for? Hvad sagde du lige? Hvad siger du? Hvad fanden sagde du lige der? Hvad er det for en grill, din far han egentlig har? Det er bare sådan en normal. Sådan en lille Weber, eller hvad? Bare sådan en normal lille. Ja, ja. Har du set den her, Bent? Der er lys i den her. Er det ikke bare sådan et mærke, hvor du kan få dobbelt størrelse til samme pris, fordi det er dårlig kval? Egentlig. Skal du have noget med, eller hvad? Nej, spørg bare, så kan du bare svare jo. Gå med træsko, og så hold din kæft. Du er klar over i dag, ikke? Så er det faktisk en af de første gange, hvor du ikke rigtig skal lave en skid andet end bare være her. Ja, jeg må ikke engang vise varerne jo. Hva? Jeg må ikke engang vise varerne jo. Så når der er nogen, der spiller smart derhen med, at man er meget bedre end ens far. Hvad sagde du lige? Jeg sagde, du spiller smart med, du meget ved at det værste far. Er, at manden køber hjemmelavet bernæs, når jeg har fucking lavet en bernæs i tidligere afsnit, der var... Det var ham, der har købt det. Det var ham, der købte. Det var dig, der sagde, du ville have det. Jeg sagde, kan vi ikke bare lave det? Så sagde du, det er meget bedre. Det er du skulle dig. Altså, Cap, jeg sagde, at jeg ikke engang var så vild med bernæs, så du ville bare have det. Jeg sagde bare, vi skal have noget sovs. Nej. Nu smækker vi dem her ind. Jeg aner ikke, hvordan man laver sådan nogle her. Men jeg tænker bare, hellere for mig en palet. Skal du bare ligge og bage? Jamen, jeg har set nogen engang lave det, hvor de her blade var helt kulsort. Ja, det skal de godt være. Ja, det skal de bare. Bare fyres ind, så? Ja, de fyres bare ind. Men skal de have så lang tid? Ja, de skal bare have. Hvad? Dem kan man bare... Det er, lige... er det, du sikker på? Ja, jeg er 100. Der har vi købt det her, det står lige og hygger sig herovre, ikke? Ja. Det skal bare lige have noget luft ned til porrene og sådan noget. Skal det ikke have peber, du har kun givet det salt? Ja, det er lige meget peber, det smager ikke noget alligevel. Mange bakker, okay, Træs, Mathias. Hvad? Er der mange bakker, Tof? En. De skal lige skyldes, fordi er det renlighed? Det er noget, jeg går meget op i. Nej, det er det fandme ikke, Kasper. Det er det. Hvad med lyv? Jeg går meget op i renlighed. Nej, du gør ikke. Hvorfor snakker du om? Ja, du vasker ikke engang hænder lige. Hallo, kan du ikke lige holde lige øje med, at Træsko han ikke hopper over hegnen? Du, altså jeg så dig selv, du vaskede ikke hænder, og det gjorde du ikke. Og du rører ved det mad, vi skal spise endnu. Jeg har vasket hænder flere gange. Det har du ikke, Kasper. Nej, men det er ufatteligt. Sidst jeg så dig stå ved dine hænder, ikke? Og det var nede i dit skridt. Og hvad så? Ja, og du så rører ved det mad. Lad være. Ikke? Hvad hedder det her? Far Benson ind her? Det er nej. Til at måle, hvor varmt det var inde i køet. Nej, det behøves far Bent ikke. Jo, for det skal man nemlig have, for man får det præcis, som det skal være. Hvis Bent han ser den her, ikke? Ja. Så jeg gerne udfordre til en twig-kamp. Bare i slåskamp, hvor vi bare slås. Like videoen, hvis I vil se mig og Bent slås med knytnæverne. Så. Shit.
Ja. Og det skal bare lige gøre sådan lidt random over det hele. Heller for mange end for lidt. Så jeg på, at man ikke stikker sig selv i fingeren, det kan være. Ja, det... Så du er lidt hård over for min far. Men han skal ikke lægge sig ud og kalde sig grillkongen. Det har han heller aldrig nogensinde gjort. Det er dig, der gør det, kan jeg. Jeg synes, han antog det i den video der. Aaaaaah. Så skal vi have sølvpapir. Og der er det vigtigt, når du tager sølvpapir, så tænker du, ja, det er bare sølvpapir. Nej, der er to sølvpapir. Jeg har to tiger. Den blanke, og så har han den matte. Og du skal pakke den. Mener jeg, at man skal pakke den ind med den matte sige indad. Mener jeg. Jeg ved i hvert fald, det har en betydning, hvad du gør. Okay. Og du skal bare have én folie en gang. Ja, ja, men det skal jo få åbne den igen jo. Ja, ja, det kan man sgu da godt. Nu lukker du bare røven, okay? Og ser på, hvordan jeg laver det her. Like videoen, hvis vi vil se mig grille Christian, efter jeg har tævet hans svar. Okay, 4 styks klar. Altså 5, hvis du kunne finde ud af at tælle. Men det har Bent jo nok aldrig lært dig. Altså, er du sikker på, at de der majskopper skal have så lang tid, Kasper? Jamen, synes, det virker mega overdrevet? Jamen, jeg røber dem jo. Synes du ikke, det virker overdrevet til mig? Jeg ved det faktisk ikke. Altså, det kan godt være, han... Kom nu, hold kæft og se her. Jeg forestiller mig, at han spiller... Nej. Se, jeg har ikke fået en skid nu. Han spiller så smart, så nok rigtigt. Jeg ved det bare, fordi jeg har grillet så mange gange. I'm the grill con. Nu tænder vi 5 minutter. Ved du, hvad vi har glemt? Hvad har vi glemt? Sku da hvidløgsbrød. Nej, behøver vi ikke. Lad os med en lille smule her til. Hvorfor? Fordi jeg har fået sådan en elløb, jeg ville godt tænke mig at spille Pokémon. Pokémon Go. Vil du køre fra os for at køre og spille Pokémon? Jeg bliver fri for dig, så bare køre. Jamen det er det, jeg tænkte. Christian, nu smækker vi lige køet på. Okay, Tivo, så bare til at spille Pokémon Go. Jeg skal bare lige se, hvad for nogle stops der er i nærheden. Hvad skal der så ske nu, Kat? Nu skal den egentlig bare få lov til lige at... Ja, det er sådan her. Få lov til at stå og hygge sig. I hvor lang tid? Ja, det ved jeg det. En times 10. Nå, Tivo, det der er et sjovt stykke legetøj, sådan en vi også her. Og Crit, du ikke filmede roligt. Du var sådan, nå det der, jeg mener, nå det der er et fjort af det. Kasper, hvad blev der det der grillkonge? Ja, det er sgu da i gang, det er sgu da meningen, det er sgu da fordi jeg flamberer det. Jeg laver flamberet stik. Alt det fedt i det lortkø her, det går ned og laver stikflammer i sigerne, mand. Jeg tror, du havde styr på det. Jeg har sgu set om, nej, nej, det dropper videre. Ej, det er helt sort, Kat. Ja, det har lige fået lidt på en god side. Jeg troede, du sagde, du havde styr på det. Det har jeg også, men det stykke køb, jeg har købt, der er for meget fedt i, jo. Du har styr på det. Hvorfor er du så går så meget amok lige nu? Jeg går ikke amok, for helvede. Det er fordi, du kommer og filmer mig op i hovedet, når jeg står her og laver mit mad. Er det dit bassin, det der? Ja, det er det, jeg har fået, eller det, jeg har haft i vores lille dreng. Det ser ellers ret nyt ud. Hvad er problemet? Jeg skal have de flammer på under kontrol. Skal du ikke stå og snakke om bassin? Vil du bag i det, eller hvad? Så det, for at se, så tænker man, fuck, de har fået for meget de her majskolber her. Ja, det ligner dig lidt. Jamen, det har de overhovedet ikke. De skal have så meget her. Vil du da sige sådan? Det er min telefon, vi kan sms. Nå. Sådan nogle kartofler her, det har man lidt bare nøje, der er det bare lidt okay. Det rammer man det rigtige temperatur. Men med kø, det er ligesom det vigtige, så man ikke får tønderpytter med. Den står på 50? Ja, den skal stå imellem 50 og 60. Så det er faktisk ved at være færdigt. Er det? Det er voldfærdigt. Nej, det er ikke. Slap af. Det skulle være mellem. Ja, det er det, der er i hvert fald. Ja, nej, men så den er faktisk fin nu. Er det fint? Ja, så den rosa indvendig, som man gerne vil have den. Så den bare har fuld Rebecca her, sovsen lige røres op, og så er der egentlig en masse drengene. Nice. Ikke lige om jeg har skåret det hele rigtigt lige nu. Så længe det er med porne, så er det fint. Med hvad? Med porne. Nu skal jeg ikke lige at skære mere lige nu. Åh, oh, det bløder meget. Det bløder fandme over det hele det her. Dansk. Ja. Yeah. Oh, det ser sgu da sygt kogere nu der, Kasper. What the what? Ah, okay. Ah, okay. Jeg får lige lovligt til den lange side her. Jeg tror, jeg springer majskolben over. Hvad for fanden vil du ikke spise majskolben? Det... Jeg skal bare lige have det her af. Åh, kæft, den er så mør, den her. Mm, det er det, jeg siger. Den er rigtig mør. Det er derfor, man skal bruge sådan et termometer der. Er den bedre end Bens? Er den? Yeah. Undskyld far, men den smager altså lidt bedre. Den er lidt mere mør, end den vi her fik der. Men det eneste jeg vil sige, det er bare, at det sort der, det kunne vi godt have undværet. Men det er fordi, der gik stikflammer i svinen. Nej, jeg synes faktisk, det er fint nok, at det er lidt surt der. Meget mør. Men kolberne trækker lidt ned jo. Men jeg skulle da fordi, jeg bare tænkte, jeg laver lige noget mere. Jeg har der mere, jeg har tun, hvis det er. Hvad fanden skal man bruge tun til? Jeg laver dessert bag dig. Roulade. Nå, roulade. Grill, roulade. Jeg laver grill og roulade. Det glæder jeg mig til. Nej, det lyder lidt kogerkab. Det kan man godt. Grillet roulade. Det skulle ikke grill roulade. Det kan man godt. Det skulle være rigtig frøderen. Det smelter. Har du prøvet det? Har du hørt om det? Ja, Kasper har snakket om det.
for noget, han har hørt ude i byen. Nej, men altså, rouladen, det... Jeg ved ikke, det er en ting for sig selv. Det her, det er vores aftensmad. Det er det, vi har lavet. Det du skal konkurrere mod min far med. Jeg synes bare, kartoffel er så kedeligt, som sådan en kartoffel her. Den er perfekt lavet. Den er sådan præcis, som den skal være. Sværhedsgrad, det var jo 0 for os, jo. Vi lavede ikke skid. Nej. Jeg vil sige, at den her, den ligger på... 9,5. Hold da kæft. Og det er kødet. Jeg synes virkelig, at det er perfekt kap. Det der trækker ned, ikke? Det er bearnaisesovs. Men trækker den kun en halv ned? Ja, fordi jeg synes virkelig, at kødet det er mørt. Godt. Jeg starter på 10, tænker jeg kød. Wow. Så kommer jeg til kartoflen. Jeg bryder mig bare ikke om kartofler. Jeg synes fandme, det er en kedelig ting. Men det er godt lavet. Trækker en ned, så vi er på 9. Kommer vi til majskolben. Du skal ikke tage majskolben med. Jamen det gør jeg, fordi jeg har et af den. Det var faktisk froderen, det der bare. Så den trækker kun en halv ned. Så er vi på 8,5. Sovsen. Halvanden ned, fordi den er købt. Halvanden, ja, på 7. 7. 7 fra mig, men det er jo stadig godt for fanden. Videoen er ikke færdig nu. Der kommer også et sæt jo. Men jeg tror bare, den skal ind. Nu giver vi den bare lige... den er smeltet. Er rullamor færdig her? Ja. Vi slukker for gas. Boost. Jeg synes, det er lidt utidigt, som man siger på Fyn. Og kold inde med den. Og helt kold inde med den. Hvorfor sagde han? Ej. Jeg gør det kun, fordi I også gør det. Ej, det er som om, at der er sådan noget marcipan i, man normalt ikke kan smage, eller sådan noget, der kommer frem, eller sådan noget. Ej, det er godt. Jeg ved ikke, om man skal gøre det med, at grille roulade. For satan, kæft. Ej, den er ikke god, den der.